Den sorte cirkels troldmænd har ført vores venner bag lyset og kaster en dødbringende besværgelse. Roxy, Wings og Morganas feer er tæt på at blive udslettet, men det lykkedes Naboo at standse den sorte magi ved at give sit eget liv for at redde sine venners. Morganas hemmelighed. Roxy er lige faldet i søvn. Du må være helt udmattet, Bloom. Jeg har aldrig rigtig tænkt nærmere over det. Over hvad? Vi har bekæmpet hekse og uhyre i årevis. Men jeg har aldrig troet, at det en dag ville ske, at... Jeg har troet heller ikke, at det ville ske for en af os. For Naboo. Men han og Layla havde så mange planer. When things get tough and it's hard to believe, I hear you say be strong. I know you're halfway there, so don't give up now. Everything's alright. For the best things are yet to come, and every day is full of magic. I hear my heart sing a lullaby. Tillykke med det, Layla. Din vrede har gjort dig endnu stærkere end før. Menneskene vil snart lære at frygte feernes styrke. Jeg har ikke noget imod menneskene. Jeg sluttede mig til jer for at bekæmpe den sorte cirkels troldmænd. Og nu husker du lige, Ogron er min. Dit ønske bliver måske opfyldt hurtigere, end du tror. Mine spejdere har fundet dem. De er gået i skjul på iskappen på fængselsplaneten i Omega-dimensionen. De troede, de var sluppet væk, men de tog fejl. I dag krydser vi Magics grænse, og så får vi fat i de slyngler. Der er ingen, der vil kunne standse os. Skal vi ikke have dronning Morganas tilladelse, inden vi kan gøre det? Morgana er ikke længere noget problem. Vi er ved at indtage slottet. Vi har inden længe en ny fedronning. Men Morgana er vores dronning! Er det virkelig den eneste løsning? Ah, Morgana kan ikke længere beskytte feerne. Nu er det op til os. Mit spejlbillede, det er væk! Nej, nej, nej! Det her må være Nebulas værk. Nej, nej! Morgana! Hæ? Roxy, jeg havde en frygtelig drøm. Morgana er i fare. Vi skulle være blevet hos hende. Bare rolig, Roxy. Det var bare den mareridt. Hun er ikke alene. Hun er i sikkerhed på slottet med feerne. Men Nebula og Hævnens feer er også sammen med hende. Jeg kan altså slet ikke lide det her, venner. Jeg så Morgana. Hun var et spøgelse og blev holdt som fange i et eller andet mystisk sted, og hun skreg af skræk. Det her er sket før. Roxys drømme passer altid. Så lad os komme afsted. Hvis dronningen er i fare, er der ingen tid at spille. Hmm.
feerne blevet af? Kan I også høre det? Nej, jeg kan ikke høre noget. Nej, nemlig, Stella. Og det er ikke normalt. Det ser ud, som om alt er gået i stå. Der er der stadig noget, der bevæger sig. Hej, lille fyr. Tilbage! Det er en beskyttelsesbesværgelse! Hold jer fra slotsindgangen! Solstrøm! Slip mig, dit forvoksede firben! Tak, Helia. Bliver de til flere? Det her ligner jo et dårligt supermarkedstilbud. Ram en, og du får to gratis. Vi må se at komme væk herfra, før det er for sent. Roxy, tårnet. I må op til tårnet. Hæ? Morgana har lige talt til mig. Vi må op til tårnet. Hun er fanget derop. I får fat i Morgana, så holder vi krabaterne her beskæftiget. Roxy, du, Stella og Flora kommer med mig. Musa og Tekna, I bliver og hjælper drengene. Vi er så stærke nok til at klare dem på egen hånd. Harmonisk angreb! Ja, måske er I stærke, men kan du gøre det der? Held og lykke! Den her vej. Lad os se, hvor hurtigt banditterne er. Så kan de stå og hygge sig lidt med det. Okay, lad os komme op til pigerne. Men tror du, det er den rigtige vej? Jeg ved ikke, om det er den rigtige vej, men det er i hvert fald den eneste. For lidt. Hvad er det, Roxy? Der løb bare en følelse gennem kroppen på mig et øjeblik. Det føltes, som om Morgana var her og så samtidig langt, langt væk. Hvis hun er på slottet, finder vi hende. Kom så. Okay, der er åbenbart ikke stemning for, at vi prøver at snige os ind. Bare roligt, snuske. Har jeg jo ingen. Det her er hallen, hvor fortidens store feer mindes. Det ser ud, som om statuerne fortæller os, hvad vej vi skal gå. Ja! Den her vej! Op her! Jeg håber altså virkelig, at feerne gemmer sig et eller andet sted. For hvis der er nogen, der har fået Morgana og hele hendes hof til at forsvinde, så er vi godt nok på den. I har begivet jer ind på forbudt område, og den fejltagelse kommer til at koste jer dyrt. Yeah!
Morganas venner er ikke velkomne her. Okay, så smider de fløjlshandskerne. Gør dig klar! Solstorm! Velkommen tilbage, Stella. Vi forener vores kræfter. Believingsforening! Slaget er ikke slut endnu. Jeg er her også. Nebula, jeg vidste, det var dig, der stod bag det her. Hvis du var så sikker, Bloom, hvorfor prøvede du dog så ikke at udfordre mig igen? For nu må I nemlig finde jer i den skrækkelige ydmygelse at blive besejret af en af jeres gamle venner. Layla, hvorfor gør du det her? Var vi ikke venner? Nej, ikke længere, Stella. Den tid er forbi. Hvad har I gjort ved Morgana? Dem, der ikke slutter sig til vores hævnmission, hører til blandt glemselens skygger. Alle slottets feer er gået over på min side. Morgana er nu alene. Det er den skæbne, man må lide, hvis man nægter at følge os. Og den skæbne bliver også dig og dine venner til del. I ender som skygger. I er magtesløse over for vores kræfter. Og Morgana kommer aldrig nogensinde tilbage hertil. Roxy! Dronning Morgana! I dag vil krigerfeerne begive sig imod Omega-dimensionen, så vi kan straffe troldmændene for, hvad de har gjort. Og bagefter kommer turen til menneskene, og så vil vi feer herske over hele verden og udslætte alle, der forsøger at standse os. Du er jo ikke spor bedre end troldmændene. Jeg har ikke tid til at stå og høre på dig. Spær dem alle inde i spejlet. Du har spærret feerne inden, præcis som Ogron. Ligner det retfærdighed, hva'? Du behøver ikke svare. Vi ved, hvad du vil sige, og ved du hvad? Du er færdig. Ser jo brav! Skorpionhale! Solstorm! Efterårsvind! Det er godt at se jer, venner. I kommer som kaldet. Hvordan fandt I os? Fe-dronningestatuerne viste os vej. Stans dem! Godt ramt, Roxy! Tak. Det ser ikke ud, som om I havde specielt svært ved at erstatte mig. Layla, du vil altid være en del af Wings, men vi kan ikke kæmpe den her kamp med dig. Forstår du ikke det? Så forsvind herfra, og lad os tage vores hævn, når Boos mor der skal straffes. Du overrumplede os sidst, fordi vi ikke var forberedte. Det sker ikke den her gang. Perfect spilje! Helioskjold! Layla, jeres mission slår fejl! Musa, hvis I vidste, hvor meget vrede jeg har i mig, ville I forstå, hvorfor jeg gør det her, og så ville I ikke stanse mig. Det er Nebula, der ønsker den her krig. Det kan godt være, at du får din hævn, men for hvilken pris? Når først du får din hævn over troldmændene, tror du så, du har det bedre? Eller vil du fortsætte med at bekæmpe alle andre i den magiske dimension? Stans den her galskab, Nebula! Stans dine kriger og befri Morgana og fangerne! Vi kan hjælpe jer, og vi vil gerne hjælpe jer! Det er for sent, Bloom! Okay, så er det altså nu! Kom, hævnens feer, gør jer klar! Skynd dig, Layla! Kom med os! Tiden er inde til, vi åbner porten til det magiske univers. Omega-dimensionen venter! Lad være, Layla! Du må ikke tage med dem! Du er ikke ligesom dem! Pigen I kendte er ødelagt. Præcis som den blobs Ogron gav mig. Jeg ønsker kun at give ham hans gave tilbage. Farvel, Wings! Nej! Udmærket, Layla. Lad morskaben begynde. Ja! Vi må efter dem og stanse dem, inden Layla begår en frygtelig fejltagelse. Men hvad med Morgana? Vi kan da ikke bare lade hende blive i spejlet. Hvad så med, at vi smadrer spejlet og befrier hende?
Stop! Mørkets forbandelse er dødbringende. Den bevogter vores fængsel og fælder alle, der prøver at bryde den. Kun en fædronning kan styre spejlet. Så har Nebula jo vundet! Nej, selvom Nebula har smidt mig af tronen, gør det hende ikke til dronning. Efter mig tilhører tronen prinsessen Atena Nok, min datter. Du kan redde mig, Roxy. Mig? Roxy, min skat. Du aner ikke, hvor længe jeg har let efter dig. Jeg troede, du var... Sig det ikke, Roxy. Jeg er i live. Jeg er her, og det har jeg altid været. Du var kun et lille barn, da troldmændene fangede mig. Ogron slettede alle din fars minder. Jeg tilbragte mange år i fangekældrene her, hvor jeg kun drømte om at komme til at se dig igen. Gennem drømmene nåede jeg ud til dig, og nu er du parat til at acceptere alt det her. Du er den sidste jordfæ, det sidste håb for os alle. Takket være dine venner har du fundet os og opdaget, hvem du er. Vi to har meget til fælles, Roxy. Jeg måtte også vente i lang tid for at lære sandheden om mit liv at kende. Men ved du hvad? En mors kærlighed er hele ventetiden værd. Nu gælder det om at få fundet Nebula og få standset denne hævnens krig. Hvor tror du lige, du skal hen? Hvorfor bruger du ikke en af dine besværgelser? Man er nok ikke så kæk, når man ikke har sine venner, hva'? Hejs dig, troldmand. Nu er din skæbne time kommet. Så er det nok! Kom så, søstre. De er ikke flere end fem. Du må nok hellere prøve at tale om. Stans! Det er en ordre! Er der sket dem noget? Bare rolig. De skal nok komme sig. Det lykkedes altså Gandalf at slippe væk. Bare rolig. Fuglen her finder ham. Flyv ud og led. Find Gandalfs spor. Ifølge vores spejdere skjuler de sig i grotterne her. Hold jer på stikkerne. Wingsfeerne er også nået frem med Roxy og Morgana. Lad os komme ud herfra, Ogron. Nej, hvis vi flygter, kommer vi til at flygte resten af vores liv. Omega-dimensionen er en labyrint af is og sten. Vi gemmer os og venter på dem her og angriber. Det her er den sidste chance, vi har for at besejre dem. Nå? Jeg hører det stemmer. De kom heroverfra. Uhyggeligt sted. Det er her universets værste forbrydere forvises til. Bare rolig. Magics dimension er meget rare. Det vil jeg da håbe. Gandalf har været her, og det er gået hårdt ud over feerne der. De er forfrosne, men i live. Er det jer? Hvad har I gjort med vores søstre? Stans, vi prøvede bare at hjælpe dem. Gør jer klar, når jeg giver signal. Jeg er ikke kommet for at kæmpe med dig, Nebula. Jeg vil bare have, at du standser det her hævntogt og kommer hjem. Prøv at se jer omkring. Kulden, fortvivlsen. Det er det, Ogron og hans troldmænd har i deres hjerter. Men sådan er I ikke. I er bedre end dem. Og det er nu, I kan bevise det. Det har jeg indset, takket være min datter. Din datter? Jeg kan takke Roxy og hendes vidunderlige venner for, at jeg er her. Hvis jeg har skuffet jer som dronning, så er jeg sikker på, at Roxy en dag vil kunne gøre det bedre end mig. Jeg er klar til at stige ned fra tronen, hvis I vil komme tilbage. Kom, lad os nu tage hjem. Tilbage til vores liv. Min dronning. Kom nu tilbage som den fredens fe, du er, Nebula. Verden behøver dig. Aldrig! Nu! Du er min, Ogron! Nej, Layla, nej!
Nu er det vores tur. Du bliver hos feerne, Morgana. Vi skal bare have vores ven tilbage. Ja, vi er nødt til at redde Layla. I næste afsnit står Wings over for det afgørende slag. Ender vores helte med at vinde, og kommer freden atter til at herske i det magiske univers? Eller vil vreden sejre, og sorgen over tabet af Naboo forpeste Laylas liv for altid?